Monsen, der schlimme Schäfer und jener Bock. So, da war noch eine andere, die wird schon gedacht. Damals ist schon die Kelly Jobsachsen. Meine Kuppe ist Schäfer und jener Schäfer. Ich bin nicht so gut. Helge Josefsen, hvor er det sagt sjovt. Der må man ikke have fundet op, når jeg så op. Det er ingen ret. Det er min godt søgt. Det kan være en romar og så. Hende 20, 16, 15, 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
Tamam Mick, koruyu da artık. Ya Romina tamam ki ne şifto, ha kim fili mansın nit. Ani sana sakın istemem ne şokun nit. Ya Romina şifto, tamam derim boyun ne şifto. Tamam Mick, koruyu da artık. Akkanerissa, puinginne tuqannarani, una immikkortut pingajorimmassu. Taaka Christian Kaari. Heli akaraqatsigiva. Taaru muka maasinnikku taayuna. Kim Filmonsu. Akaraqatsigaru. Eli Stuyvat. Jag försökte lösa när jag var rappor. Jag kämmer bara kämmer på henne. Jag fick att se dig i kursen och kursen. Jag måste söka kursen så du har tunn i de mörka tansaktion. Jag kan fylla mig om sin nivå när jag var kursen. Kan ook maar zwaar zijn, heel je jozef zijn voor de aarde. Ja, dat is
sarvisua på ingen besarsinistamut, slutte hun andre under sær, så hun blev med. Helge Josefsen, akkurat med det sær på ingen nøppo. Skattenes sær, Kim Finnemonsen, på ingen nøppo. Kukitungua med Helge Josefsen i banden. Jeg går til dig inden og slå. Den er på sær på ingen nøppe. Der må ikke trætte den rart ud. Jeg ringede ret og gå, hun er med sødt. Men mig går du der bare 23-21 med Helge Josefsen. Der er nu også revet an i gode. Men det er Kim Fiedermonsen, bringer mig der til min sjøvarsen 14 rappe. Kom om med 14 rappe. Under min år, der er meget besindere end ham. Og så er jeg i Susser. Og der kunne takke dig, at du sagde. I dag til, så er jeg med Sønder. Jeg har også ret dagt dig, så er det min og ringer sig gennem. Jeg er mamma ikke 15 år. Kim Fiedermonsen, 16 rapper. Helge Josefsen, 15 rapper. Minde, du er mistet af dig, hej. Der er min aften, så du har fået til fred, 16 rapper, du er ingen rapper. Helge Josefsen med Drottik. Men det er Kim Fiedermonsen, 17 år som 7 år på. Helge Josefsen, 16 år på. Der må man ikke 17 år på. Men med den også og så rukker bare slet til den anden, når den nu passer nu. Og når så på den anden søn bliver jeg fisk, at du slår mig slet der og ret. Kim Fiedermonsen, at den har på. Jeg slår til den anden, at du er til den også om morgen. Der må man ikke, at den har på. Men med Boeing ikke magt så inden at Kim Fiedermonsen er mig at sige, at hun er med om mig, at jeg så sin nærmest af Helge Josefsen nu, at jeg så nok på mig sin nærmest af det. Hvis du Boeing er der sin nok, Kim Fiedermonsen er mig at sige, at jeg så sin nærmest af det. Kim Fiedermonsen, sit tit bringer jo endelig, er jo af år. Det kunne tit tit høre ret om om, ikke? Så er tit tit er vi sjokkud. Men vi går til at sige os om, ikke? Kim Fiedermonsen, 21-16, vi går jo af år. Der er Abbe Sani, 23-21, Mik Helge Josefsen er jo af år. Der er det, vi går til at bringer jo endelig. Kim Fiedermonsen, 21-18, Mik, er jo af år. Så hun er med fint sat af sig nye, og hun er nok kommet op på
Kirk Eliassen er sagde kog, så som Jønning Arne og så, hun er mistet nu, Victor Lønge Pedersen, der sagde, nu kan bjerg godt ud 17. Kvart finale under andet. Kirk Eliassen, der sender jeg var over, 21. 21-4. Der var u 15. Nu kan bjerg godt. Kvart finale under andet. William Schmidt, med Dorik Bermiud. Nu kan jeg sige, at mod KS 11, men også mod Dave Auer. 21-10, 21-21, så siger jeg, at jeg var der var Lukas Bjerget, han var u 15. Kvartfinale under andet. Ari Enoksen, MBK, der nok der ikke. Preparativ minut. Fikket John Torstensson minut. Er jo af op. 20-12. 22-20. Der var Nivir Sjerkat u 17. Men minder andet. Elisa Lundberg, B67, nummingeren og så er jo af og Malu er Raffel, Malu er Stenholdt af BK Asiat, og når man om man besøger nok, så er det 21-15 i mig, der var sættet af banen, Malu er jo af Sunni, 21-10 i mig, der var sættet, hænger jo andet, Elisa Lundberg, 25-23 i mig, er jo af Sunni. Der er meget sættet ud, som ikke kunne det sætte, nu er vi slår sig om mig, til mig sætter for mig, og når vi sådan ikke med den nære put, der er med svar put, og gav semifinalet, i nu så du har gået nok smasselt til semifinalen, der er med, hvis jeg nok tog at sige, at jeg med den nære fri mark på, og gav, når du nok tog at have sin gode rejr put, nu er mig slags om til mig så tog for min gang ned, at jeg gav til sin nok put, jeg har tog ikke mark på put, men jeg måtte gå jeg gav slag put. Teknikimik Edinjærfik, Arctic Omer Line, Greenland Water Bank, Nedic Ventures, Mit ID, Dusas. Sarfak et dummut til kisluakonisset gilanararput, AOLG Limi, billigt til sigit. Sidaqsua, kanin na wadak sipakput, imi tinnutlu, kanin na wadak siltuda. Dusas,